Hvad så? Den danske fugl her med sin første video. Og i dag skal jeg have lave en rundvisning på en server, som jeg synes er rigtig fed, som jeg synes I skal joine. Og så vil jeg vise jer lidt rundt. Ja. Hov. Og hvis vi starter med... Lad os starte med reglerne. Det er i hvert fald det letteste. Sådan. Ja, regler. Ja, sådan her ser det ud. Reglerne, som I bare kan læse senere. Sådan, hvis jeg ser det, men ja. Og her, det er sådan money, så hvis længere tid, eller nu lang tid, hvad hedder det nu, hvis, ja, længere tid man er på serveren, så får man penge for det, eller money. Og her, der er shop, der kan man så købe noget, men der er kun kage og bøf indtil videre. Og her, jeg har vist reglerne. Og så, man kan hvad fanden var jeg det? Så må jeg den der vej. Og man kan få premium til 25 kroner. Og det synes jeg, I skal købe, på grund af, at det er for fedt. Det er, man kan TPA komme ind og sådan noget. Og det er bare rimelig fedt. Så, nu vil jeg prøve at gå ind i til banerne. Og den warper lige sådan der. Og så kan man så vælge, om man vil sne, neder, i skoven, desert, jungle. Så til noget andet. Okay, og jeg har så valgt at gå ind i skoven lige. Bare lige for at vise lidt rundt. Sådan. Okay, her er den. Her er skoven, og så skal man gå lidt ud fra skoven. Ja, for at bygge et hus. Og ja, der er faction på den her server. Og det er rimelig fedt. Fordi så kan man slås og alt muligt. Ja, faction det var rimelig fedt, det elsker jeg. Og det er derfor, at jeg elsker den server så meget, for grund af det er Gameplays.dk server. Og det er rimelig fed server. Så join den, I vil blive rigtig glade for den. Og jeg tror, jeg skal væk herfra. Nej, oh my god. De kan ikke komme herop. Nej, det er løgn. Det kunne de så godt. Nå, jeg havde ikke glemt, at de kunne kravle. Nå, eller klatre, eller hvad det nu hedder. Okay, jeg kan nå det. Okay, jeg tror, det er væk nu. Nå, ja. Ja, det var en lille bitte rundvisning her på. Og ja. Det var det, jeg vil vise jer. Og IP'et kommer til at stå i beskrivelsen. Så join den, I vil blive rigtig glade for at være der. Og alle admins og ejerne og de her sad er der her nice og søde mod en. Så join den, og I vil blive glade. Det var den danske fugl. Det er mig, den danske fugl. Og vi ses. Hej. Jo, hej.